Hvad skal vi her? Jeg vil bare vise dig noget smukt. Tillykke, skat. Skulle du ikke lige prøve at se, om den passer? Kom nu. Der tog jeg nok røven på dig, hva' skat? Værsgo. 3 stuer en suite. Udsigt over fjorden. Nej, Hvad siger du? det er ikke os. Det er alt for fint. Ja, du har vel tænkt dig, at vi måske skulle købe det? Jeg har ikke tænkt en skid, skat. Jeg har købt det. Hvad? Med skøde og hele lortet, du. Og papirerne, de ligger der. Nej, nu siger min gamle intuition mig, at den tidligere ejer, han har glemt en flaske champagne i køleskabet. Kommer I? Gud, hvor er det skønt. Karen, kom, skal du se. Der tog jeg fusen på hende, hva'? Ja, mund ikke. 3 badeværelser, ikke? Og så bare vent, til du siger soveværelse. Karen? Så hvad er der galt? Er du slet ikke glad? Glad? Meget har jeg fundet mig i. Men det her, at du har købt et hus hen over hovedet på mig. Jamen, der blev fuldstændig sindssyg. Du skal krafteddermame sige dig noget, din lille forkælede mere. En ting er, at du i øjeblikket har et køleskab mellem lårene. Det er til at leve med. Der findes andre måder. Men at du mopser over, at jeg køber et hus til dig for helvede. Som i overvis har gået og sagt, bare vi har råd til noget, der var større. Østerby, det er så kedeligt. Og tænk, hvis vi kunne bo ude ved fjorden. Og så er der her. Værsgo. Så får jeg ikke andet spændt lort i hovedet. Det er okay. No problem, du. Vi sælger det bare, og så tilbage til barakken. Det er Frank. Ja, hej Lisbeth. Ja? Nå. Okay, du, ja. Jamen, jeg kommer. Hej. Ud. Skat. Der findes altså andet end dine luksusproblemer. For eksempel rigtige problemer. Nu skal jeg hente vores advokat og mødes med borgmesteren og Mathis ude på byggepladsen. Kom nu, ud. Skat, jeg henter jer senere. Så nyd det for en dag. Og så drik champagnen. Det plejer du i hvert fald godt at kunne finde ud af.